Hej og velkommen til Kulturkanalen og Kunst for Tiden. Med mig i studiet i dag har jeg Margrethe Christensen op fra Vodskov oppe i Nordjylland. Margrethe har sine damer med, kan man sige, sine skulpturelle damer, som jeg kalder dem, fordi de er meget kantede, og de er også frodige på deres egen unikke måde. Velkommen til dig, Margrethe. Tak skal du have. Jeg har jo glædet mig til at få dig i studiet. Jeg mødte dig jo på kunstmessen oppe i Aarhus, ja. Og jeg faldt jo med det samme for dine værker og for den ensartethed, der er i den stil, du har. Hvorfor blev det lige så nogle kvinder, du kastede dig over og begyndte at male? Ja, det er der mange, der spørger mig om, og jeg har faktisk ikke et svar på det. Nej. Fordi da jeg begyndte at male, der begyndte jeg at male, fordi vi manglede maleri i vores spisestue. Og så tænkte jeg, jamen det må jeg jo selv kunne lave, hvor svært kan det være. Ja. Så jeg ønskede mig pensler og maling og stafeli og lærred, julegave. Og at det blev oliemaling, det var en tilfældighed. Jeg vidste faktisk ikke, at der var noget, der hedder kryl også, men det blev altså oliemaling. Ja. Og så gik jeg i gang, og det første billede, jeg lavede, det var rødt og orange. Og det duede ikke. Så blev det brunt og blåt, og det duede stadigvæk ikke. Og så blev det sort og hvidt, og det forestillede ikke noget som helst. Men Nej. Det var okay. Ja. Indtil jeg fik besøg af en ældre dame, og hun sagde, jamen det gør det da, siger hun. Fordi hvis man står sådan lidt med siden til, så er der noget skulpturelt i det. Så det forestiller et hestehoved med fremadvendte ører og skyklapper og det hele. Og det gjorde det rent faktisk. Så kunne man se hestehovedet deri. Ja. Men så hører jeg så til den fornuftige type. Nu havde jeg jo både maling og pensel og alting, så skulle det jo også bruges til maling. Og så kom jeg til at male damer. Og hvorfor det blev damer, det ved jeg ikke, men det har det været siden. Ja. Og nogle gange er det altså sådan, at folk kan sige til mig, jeg ved godt, det er kvinder, du maler, men det er da en bjergeryg, er det ikke? Altså, så folk ser noget forskelligt folk i dine værker. Folk ser meget forskelligt faktisk i dem, og det undrer mig lidt, for jeg synes jo, det er så tydeligt, ikke? Men det er fordi de er også blevet mere abstrakte i formen, altså hvad skal man sige, end det lige er. De er sådan kubistiske i det. Ja, de er så. Ja. Og specielt den her, når jeg lige kigger på den, jamen, så tænker jeg jo på Thorvaldsens museum, og jeg tænker jo på altså sådan en marmordame, ikke? Eller en dame hugget ud af sten. Ja. Fordi der er jo meget skulpturelt, specielt lige over den her i hvert fald. Den er jo altså også lavet efter en skulptur, som jeg så et sted i Tyskland, hvor at, jeg tog et billede af den, og det er Bacchus, vinguden, der hælder vin ned i munden på den figur, der ligger for fødderne af ham. Ja. Og jeg synes, at den ligger godt, den figur, så jeg fotograferede den i flere retninger og vinkler, og så og jeg har også malet den i flere forskellige afskygninger. Ja, spændende. Ja. Er det sådan, du plejer at arbejde? Tager du ud og ser nogle udstillinger, for eksempel altså, skulpturer og sådan noget, tager billeder af det og bruger det? Ja, altså jeg er ikke god til. Jeg kan godt lide at gå på de store kunstmuseer rundt omkring i verden. Ja. Men sådan på gallerier og sådan noget, det gør jeg aldrig. Nej. Er der en speciel? Yderst sjældent. Er der en speciel? Nej, det ved jeg ikke. Det gør jeg bare ikke. Men de der kunstmuseer og ligesom hvor jeg ser skulpturer rundt omkring, og det kan også være, at jeg bliver inspireret af en sololie annonce i avisen eller en artikel, hvor der er nogen, der ligger på en strand, eller er ude at bade, og så ser jeg, nej, jamen, den figur, den står godt, eller ligger godt, og den kan jeg bruge, og så kan det godt være, at jeg lægger nogle kilo på. Det forsøger jeg i hvert fald, eller flytte en arm og et ben, sådan at det bliver mere malerisk rigtigt. Ja, lige præcis. Det er i hvert fald min hensigt. Så der kommer noget mere, altså, hvad hedder det, fylde på. Ja, altså det er jo ikke sikkert, at lige præcis som figuren er, at det er egnet til at komme op på et lærred. Nej. Men det er jo også det ved det, at du har jo ikke baggrund i din værker. Nej, altså ikke som sådan, det har jeg ikke. Din baggrund og dit motiv, de er jo ligesom malet sammen. De er malet sammen, ja. Og det bliver også malet sammen. Altså, jeg kan godt male lidt af figuren, og så tænke, nu skal jeg have noget af baggrunden med, jeg skal have noget farve med på en eller anden måde, for at se, hvordan jeg så kan komme videre. Ja. Og det synes jeg faktisk er lidt sjovt at iagttage, at hvis man så får farve det ene sted, så kalder det på et andet sted i billedet. Altså. Ja. Fordi nu har du den her orange farve herover, og så har du også sørget for at få det orange med der, så der ligesom bliver, hvad skal man sige, balance i tingene. Og den orange her er faktisk også for at understrege, hvordan armen den ligger, altså hvordan figuren ligger, ikke? Ja, lige præcis. Men det er simpelthen inspiration, du henter ude fra forskellige, annoncer, artikler, skulpturer, du ser rundt omkring. Ja.
alt muligt. Altså, jeg har altid øjnene med mig på den person der. Ja. Så det kan jeg lige bruge det der, så tager jeg lige et foto af det. Ja, og så har du ligesom sådan en god idéboks, hvor men du kan hente noget fra. Jeg kunne aldrig finde på at male efter andre malerier, altså. Nej. Nej, og lave, hvad skal man sige, kopier af det, eller... Nej, det er simpelthen din egen fortolkning, når du finder noget rundt det. Omkring. Hvordan med undervisning? Har du fået noget undervisning i det? Nu sagde du, at du bare gik i gang med oliemaleri. Det gjorde jeg også, ja. Ja. Og det gjorde jeg nogle år, og så synes jeg jo ligesom, at jeg kan sagtens stå derhjemme og finde ud af, eller synes, at det er godt, det jeg laver. Ja. Men altså, det er jo ikke rigtigt. Man kan altid klappe sig selv på skulderen. Ja, det kan man, ja. Og så jeg synes, det var rart at få noget professionel undervisning. Ja. Så det har jeg så fået siden. Ja. Ja. Så det har du stadigvæk løbende, hvor du går til en billedkunstner? Ja. Hvad giver det dig at få den der sparring og den respons tilbage? Jamen, jeg lærer jo hele tiden noget. Altså, den billedkunstner, jeg går ved, er fabelagtigt dygtig i mine øjne. Og hun kan altså... Jeg kan godt samtidig se selv, at der er noget galt med det, jeg får lavet. Men det er ikke altid, jeg selv kan se, hvad skal jeg gøre ved det. Nej. Hvordan retter du op på det? Ja. Og så kan hun sige, jamen for eksempel, den streg skal måske være lidt mere skæv, eller lidt mere lige, eller et eller andet, ikke? Altså, og det er mange gange nogle små ting, som bare gør, at det hele det falder på plads. Og det er så forunderligt at jagtage, altså, hvad der kan ske der. Ja, det er bare bitte små marginaler, et eller andet, der lige skal flyttes og rettes til. Ja. Og så er det da også simpelthen helhedsindtrykket. Ja. Og det beundrer hende meget for, hun kan. Altså, det er det, jeg håber, jeg selv kan en gang også. Det er også sommetider, men... Men det er jo rart, fordi det er jo et ensomt job, kan man sige, at være billedkunstner og stå i sit atelier og male. Og så det der med, at man lige godt kunne bruge nogle andre øjne på det. Og man skal jo ikke gå til familie og venner, for de siger, ej, hvor er du dygtig, og det siger de jo alle sammen. Ikke? Så der får man ikke noget konstruktivt. Nej. Tilbage altså, fra dem. Det skal være en, der selv ved, hvad det handler om. Ja. Ja, og som har lært det rigtigt, altså. Ja, og som ikke er bange for at sige, men der er ikke balance i det, du skal lige sådan og sådan, fordi så virker det på en anden måde. Ja. Det gør folk, som man skal sige, ikke har forstand på det, det gør de jo ikke. De, jamen, de det kan man heller ikke forlange, at de skal kunne vel. Nej. Altså, jeg har jo heller ikke forstand på, hvad nu ellers det kan være, prosa og den slags, altså det kan jeg jo heller ikke sige. Nej. Jeg kan bare sige, hvad jeg selv synes om, ikke? Eller hvad form for kunst man nu kan tale om. Ikke? Ja, altså. Lige præcis. Ja. Så det er jo rigtig givende, kunne jeg forestille mig, at man får den der professionelle respons. Det er det i hvert fald for mig. Ja. Ja. Og så også det, at, jamen, at man ikke står helt alene. Altså, man har også noget, fordi med noget fællesskab på en eller anden måde. Ja, altså det sociale er jo ikke at foragte. Nej, det er jo nemlig det. Ja. Er der andre måder, du har, hvad skal man sige, socialt... hvad hedder det, samvær med andre kunstnere? Sparer du med nogle andre kunstnere? Ja, det gør jeg. Altså, jeg er med i to grupper. Altså, den ene, det er en gruppe, hvor vi er tre, der er gået sammen og udstiller sammen. Ja. Ikke? Og den anden, det er en gruppe, hvor man bliver optaget i ved en censurering. Ja. Altså, man kommer og skal aflevere nogle værker, og så sidder der nogle folk, som ved noget om det, og siger, jamen, du er god nok til at komme med i den gruppe der. Ja, okay. Ja. Hvor du så bliver arrangeret fælles udstillinger. Ja. Ja. Mødes I så også og maler sammen? Nej, okay. Nej, det er kun udstillingerne, I har til fælles. Ja. Er det så rundt omkring i hele Danmark, I udstiller der? Nej, det er svært. Det er faktisk kun i Nordjylland, og det er egentlig ret svært at finde udstillingssteder nogle dage. Ja, det er det. Det kan jeg godt forestille mig. Altså, det er jo nok ikke noget problem, når man kommer tættere på de større byer, altså Aarhus eller Hovedstaden eller Odense eller sådan noget. Men, men sådan deroppe... i det flade land deroppe, så der kan det godt være lidt svært. Ja. Ja. Du har jo også deltaget i en del censurerede udstillinger. Ja, det har jeg. Det har kan jeg se, og jeg har været inde og se på din udstillingsliste og dit CV, og den er jo ret lang efterhånden. Ja, jeg har været rigtig heldig der. Ja. Det har jeg, ja. Var det også med dine damer, eller har det været her for nylig, du har været med i noget der? Nej, det er et par år siden, tror jeg har været med sidst, altså, hvor jeg har sendt ind. Men det er med damer, fordi da jeg så kom i gang med at lave de damer, efter jeg havde lavet det der lille abstrakt, eller det var faktisk ret stort abstrakt billede, sort og hvide, så var jeg skulle bruge resten af malen, så var jeg fik malet de damer der. Og det har det jo været siden. Ja. Det har været damer til siden. Ja. Hvad startede du ud med? Var det også damerne? Nej, det var det der abstrakte, det hvor der så var en, der så et hestehoved, ikke? Ja. Og så var det, jeg begyndte på de damer der. Ja. Og siden, jamen der havde jeg faktisk... Jeg har udstillet uafbrudt siden. Ja. Det er meget, meget lidt. Samtidig i december måned har jeg ikke haft udstillet, men ellers så har jeg haft det løbende hele tiden. Løbende hele tiden året igennem, ja.
Er det både kunstforeninger og gallerier og virksomheder, det er det. Ja. Hvor der nu er mulighed for det? Ja, og det er rigtig dejligt altså. Ja. Det er stort arbejde, men det er jo spændende alligevel, og det er jo også det, at jeg vil jo også gerne vise, hvad jeg har, ikke? Jo, lige præcis. Ja. Hvordan er folks respons? Hvad får du tilbage fra folk, når de oplever dine værker? Det er meget forskelligt. Ja. Altså nu de første damer, jeg laver, de var jo knap så kubistiske, som du kalder det, ikke også? Altså, og ikke så stramme i formen. Altså, der er nogen, der synes, at dem kunne jeg egentlig bedre lide at sige. Jamen, der er også nogen, der siger, nej, det er bare flot det der, og så videre. Så det er jo forskelligt, hvad folk de synes om. Ja. Men der er jo heller ikke nogen, der kommer hen til en og siger, det er da noget forfærdeligt noget, det der, du laver. Lad os komme videre. Og det er der så nogle mennesker, der kunne finde på, jo. Men altså, man ser jo også, når man står på sådan en udstilling, og så ser man jo også, altså, når folk er interesseret, ikke? Altså, de standser op og kigger lige en ekstra gang, ikke? Eller de bare sådan lige kigger til højre og venstre, og så går videre, ikke? Ja, så går altså, videre, ja. Og sådan vil det jo være. Altså, vi har jo alle sammen forskellige smag, ikke? Så. Ja, og man kan jo ikke gøre alle til frisse. Det kan jeg ikke lade sig gøre. Men der er også det, altså dine værker, de er jo ikke på nogen måde stødende eller provokerende. Det mener jeg noget. I hvert fald ikke, at det er, men jeg har da været udsat for, at det er så nogle år siden, hvor en mand, han ville gerne købe et af mine billeder, men han måtte ikke få kone, fordi det var en nøgenmodel. Nå, okay. Ja. Så, men altså, jeg synes ikke, de er ikke... Ja, der er nogen, der synes, de kan godt være erotiske, men altså, det synes jeg så ikke selv, de er, for jeg ser dem kun som form og farve. Ja, ja. Lige præcis. Ja. Så det er ikke sådan, at du har lavet studier af kroki, altså gået til kroki-tegning og fået gjort. Det der? Nej. Nej, det har jeg ikke. Det er simpelthen bare dukket ud, dukket op af sig selv, og så har du bare, hvad skal man sige, videreudviklet det. Ja. Ja, sådan er det. Er det... den der censurerede udstilling, den har været med på en censureret udstilling. Ja, det har den. Ja. Hvad var det for en udstilling? Kan du huske det? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Men var det, når du har været til censurerede udstillinger, har du så nogle gange været de der åbne censureringer, hvor du kunne sidde og... Det har jeg været én gang. Ja. Hvordan oplevede du det? Altså, nu skal man jo ikke fornærme folk, men jeg synes faktisk ikke, at det var... Da vi havde siddet der en times tid, min mand var med, så siger jeg, tror du, de har bestemt, de skal tage en fra hver, der har sendt ind? Ja. Fordi det var sådan, nu synes du, vi skulle have med fra den forrige, så vil jeg så bestemme, at vi også skal have et med fra den her. Altså, det var sådan, det var ikke stramt nok, synes jeg. Nej, det var sådan lidt, lidt pingpong. Ja, du tager den, og jeg tager den. Ja, jeg følte ikke, det var seriøs, så det ville jeg ikke. Ikke den i hvert fald. Nej. Men der er jo flere. Ja, der er mange. Der er jo rigtig mange. Men det var sjovt alligevel, jo. Ja. Har du prøvet kræfter med de der... store censurerede statsanerkendte. Det gjorde jeg lige i starten, jeg tænkte, det kan jeg jo sagtens være med i det der, men der blev jeg da godt nok klogere. Ja, det er jo et nåleøje. Det er jo noget med, at det kun er 5% eller sådan noget, der kommer igennem. Ja, og det er jo ikke, fordi dem, der ikke kommer med, at de laver dårlige værker, der er bare... Den tredje ting, der er virkelig. I det, det er jo også, at man skal jo også sende ind til det, ikke også? Altså, der er jo ingen, der har sagt, at den, der ikke sender ind, er for dårlig, vel? Nej, altså, slet ikke. Nej. Men du har jo også selv været med til at starte en censureret udstilling. Ja, det har jeg. Hvordan fandt du på det? En anden, jamen det kom så af en udstilling, der var i sådan en almindelig udstilling, hvor der var flere, der deltog. Og så, det var i Aalborg Kongress Kulturcenter. Og så messechef der sagde til mine malerkollegaer, altså mig, om ikke vi kunne tænke os at overtage det der, og så lave det til en censureret udstilling. Mm. Og så ville vi jo så undersøge, om det var tilladt bare at sætte sig ned og sige, det her er en censureret udstilling. Og det kunne man faktisk godt. Det kan man bare, ja. Og vi har så valgt fra starten at sige, at vi skal have kompetente censorer, og det skal ikke være sådan, at hvis der er plads til 100 billeder, så skal vi også antage 100 billeder. Er der kun 10, der er kompetente til at komme med, så er det kun de 10, er det kun 10 der kommer med. Ja. Sådan, det skulle være seriøst. Ja. Og det er selvfølgelig det, der har gjort, at den så efter 5 år, så forsøger vi at få status på lige fod med de statsanerkendte, som de hedder. Ja, sommer, på kunstnernes sommerudstilling og påskeudstilling. Ja. Og der får vi så lov til at kalde den på indgivning til BKF. Ja. Statsanerkendt er der egentlig ikke noget, der hedder. Det er bare et ord, man har fået på. Det er bare et ord, man har fået på at bruge i flink. Så den er på lige fod med dem. Og det er selvfølgelig, fordi vi har haft de gode censorer hele vejen igennem, og vi har haft den standard, at det skal ikke bare være for at fylde rummet op. Nej. Det skal være det, der er værdigt. Det skal ikke være LOF-kunst eller nemlig, værker. Nej, der skal noget pondus bag. Og det er kun professionelle kunstnere, der kan
Og vi har også haft kunsthistorikere og jamen, alt muligt ind over til at censurere. Og det er kun folk, som ved sådan noget, som kan sortere. Ja, som ligesom ved, hvad der rører sig på kunstscenen, og hvad, altså om der er nogen, der ligesom er forud for sin tid, ikke? Ja, og ligesom kan se lidt frem i tiden. Ja, fordi de der mennesker, de kan se den der X-faktor, som nogen har. Ja, ja og se om, okay, det der kommer til at røre sig, måske et år frem, eller to år frem, ikke? At de ligesom ser visionerne i det, folk har lavet. At det kan være et stort scoop her. Ja. Til næste år, kan man sige. Ja. Altså, lidt ligesom inden for modebranchen, bare på en eller anden måde. Ikke? Men det er jo også sjovt at iagttage, fordi folk, som kom og så de der udstillinger der, der kunne man jo høre bemærkninger. Det er skandaløst. Altså, det træ der, det er jo malen, det står slet ikke nede i jorden, vel? Nej. Men det er jo bare ikke det, at man skal se på sådan en udstilling. Nej. Altså, der skal man jo netop se den der X-faktor, og det kan vi almindelige mennesker ikke. Nej. Der skal de der trænede professionelle øjne til, som har set et hav af sådan nogle forskellige kunstners værker og også været med i censurerede udstillinger. Ja. Så de ligesom ved, jamen, hvad er kriterierne, hvad rører sig og hvad rører sig og ikke. Og selvom de ikke diskuterer med hinanden som sådan, det gjorde de også nogle gange bølgerne virkelig højt, ikke? Og det var jo virkelig interessant at høre på og sjovt. Men det var ligesom om, at de var enige per definition. Altså, det var sådan, De vidste bare altså med hinanden, at det skal med, og det skal ikke med. Altså. Nej. Men det er jo fordi, at de var så professionelle og dygtige, at de alle sammen havde den samme standard. Den kunne måske sådan lige bølge lidt, men ellers så var de på niveau alle sammen. At de sådan, uden at tale det helt store sammen, så vidste de bare, jamen, det er go, og det er no go. Og så ser jeg professionalismen i sådan noget. Ja, lige præcis. Altså. Men var det ikke svært? Altså, skal man ikke starte en forening, eller hvordan? Altså, der skal også være noget økonomi bag det, har jeg sagt. Ja, altså. Og det var jo så også, heldigvis havde vi jo så kongresscenteret i ryggen der, men på et tidspunkt, så kunne de ikke huse os mere. Nej. Og så skulle vi jo finde på noget andet, og så var vi jo så heldige at få adgang til Nordkraft. Ja. Og i det første år, det var så i Kedelhallen, hvilket var absolut ikke optimalt, men dog bedre end ingenting jo. Ja. Og sidste år, der var det så i Kunst Nord. Ja. Kunsthal Nord deroppe. Ja. Og det er jo beregnet til at hænge op, og jeg synes, det var en flot udstilling. Men der kunne jeg jo også igen høre mange, der kom ind og sagde, at det ser jeg overhovedet ikke. Hvordan kan det være kunst? Altså, hvordan? Ja, hvad har de tænkt på, når de har antaget det? Og det er, fordi man går ind og ser, at det er noget, jeg kan have lyst til at hænge på min væg derhjemme. Ikke? Eller, ja. Og det er der jo mange af tingene, som slet ikke er egnet til sådan noget. Nej. Altså, slet ikke beregnet til det. Nej. Men det kan man ligesom ikke se. Nej, fordi det er jo, fordi, hvad skal man sige, almindelige herre og fru Danmark, altså når de kommer og ser det, jamen, så kan de jo godt lide, jamen der er noget stemningsbillede over det, eller også så er der meget sprudlende farver og fugle på en kvist, eller noget meget farvestrålende abstrakt, et eller andet. Ja. Men det er jo ikke det, altså nødvendigvis, så det der bliver antaget, det skal jo ikke være noget, som kan bruges, kan man sige. Nej, altså, det ikke nødvendigvis. Det er slet ikke det, der drejer sig om. Det er det. Og det er jo netop også de der sensorer, de ser jo ikke, det kan jeg lide, eller det kan jeg ikke lide. De ser jo, om det er kunst eller ikke kunst. Ja, de sætter deres egen personlige smag i baggrunden. Ja. Ja, og det skal man jo kunne for at være med i sådan noget der. Men det har da været spændende, det har da været en spændende proces. Absolut. At være med til fantastisk at bygge det op. Fantastisk spændende, ja. Altså fra I to fik en idé og en forespørgsel, ikke, og til at den nu er på indgivende. Ja, det er vi også virkelig glade for og stolte over. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er vi. Fordi det kræver jo altså noget. Og det kræver jo også en stålfast engagement og holdning til, sådan vil vi have det, og sådan vil vi ikke have det. Ja, netop for, at det skulle være kvalitet. Ja. Er du stadigvæk med i det så? Det er jeg ikke, for nu synes jeg, jeg er blevet for gammel til det. Altså, så, det bliver du ikke for gammel til. Nej, det ved jeg ikke, men altså, nu skulle du være yngre. Altså, kræfter til, og dem, der er, vi så lavede en forening, da den så blev på indgivende, og fik nedsat en bestyrelse og alt det der, og de mennesker, der er taget over der, de er altså virkelig dygtige, og jeg er helt tryg ved at og Ola Roer til værsgo. Dem. Ja. Jo, fordi det har jo selvfølgelig også været et knokkelarbejde, altså det har jo ikke været hele året, at du har arbejdet med det, men det har selvfølgelig, når så tiden nærmede sig, at nu skulle der sendes ind og så videre, så har det jo været et knoklearbejde. Nej, men det har det sådan alligevel straks over det meste af året, fordi der er meget forberedelse med det. Der skulle sendes brev ud, det var før vi sendte ud på mail, ikke? Altså,
Ja, frimærker og det hele, altså ja. Skrives, og har vi nu husk at få alle betingelserne med, og, ja. Og alt det praktiske, og hvordan skal det foregå med indlevering og udlevering, og selve censureringen, og hvor skal det foregå, og dem, der bliver sat til side, og dem skal ses igen. Og, ja, og hvem tager imod værkerne, og hvem får krydset af? Ja, der er meget logistik i det også, altså, men det har også været rigtig sjovt, altså, det har det været. Ja. Men det har selvfølgelig også taget noget fokus og noget tid fra dit eget maleri, altså... Ja. Hvor det, nej, det synes jeg simpelthen ikke har været problemet. Det har ikke været altså, jeg maler egentlig ikke så meget. Men, Hvor ofte maler du? Er du i dit atelier hver dag og maler? Nej. Altså i den der periode, hvor jeg så får undervisning, der er det en gang om ugen. Ja. Men altså i omkring juletider og sommermånederne, det kan da godt ske, at jeg måske kun laver det enkelt. Ja, der er stillstand. Ja, det er der. Men ellers så er det, jamen det er jo mest forår og efterår, kan man sige, at der sådan er gang i gallerier og udstillinger rundt omkring. Ja, det er det. Ja. Er du så meget disciplineret, når du så går derud og arbejder? Er det så, hvad skal man sige, sådan fra 8 morgen til sen? Nej, måske ikke fra 8 morgen, men det er altså meget koncentreret, det er det. Ja. Og det er sådan, jeg skal helst være alene hjemme den dag også. Og jeg skal også helst måske ikke skulle lave aftensmad og så videre, ikke? Også, fordi man kan godt tænke, at nu er det også ved tiden, skulle begynde at forberede dit og dat. Ja, så begynder det at genere. Ja, og så tænker jeg, skal lige male lidt mere, ikke? Ja. Altså, på den måde der. Ja. Ja. Så det er simpelthen, hvor du så rykker en hel dag ud, og så er du ligesom ikke hjemme. Du er ikke til stede og ikke eksisterende. Så kan man godt sige, i hvert fald ikke oven i mit hoved, der er der kun maleri. Der er helt lukket af for alt muligt andet. Har du musik, når du maler? Det har jeg, eller også er det program 1, der kører, men som ofte så er det klassisk musik. Ja, det kunne jeg nemlig godt forestille mig. Nå. Sådan lige umiddelbart. Det var derfor, jeg lige spurgte, fordi det giver bare noget andet på en eller anden måde til værket, når man har musikken, og specielt den klassiske musik giver noget fokus og noget koncentration. Altså, jeg synes, jeg er stor helt tilhænger af klassisk musik. Jeg synes, det er fantastisk, og jeg hører faktisk sjældent andet, altså. Nej, jamen det er jo det. Ja. Men det synes jeg også afspejler sig i dine værker, selvom de er, hvad skal man sige, kantede, og der ikke er så mange organiske former, så er der den der ro, og den der dejlige ro over dem. Ja. Og harmoniske opbygning. Og måske også lidt melankoli, egentlig. Ja, altså specielt den der optænker jeg lidt, nu du siger melankoli, altså hvor hun sådan ligesom gemmer sig væk, som om hun er skræmt eller ked af det, eller vemodig på en eller anden altså måde. Altså jeg ser selv lidt melankoli i det, men det er jo også forskelligt, for jeg kan huske på et tidspunkt, der havde jeg malet en figur, der ligesom lå i første stilling på gulvet, og så havde jeg givet en titel. Det har de alle sammen nu, men det havde de ikke dengang. Nej. Og den hed Kasseret. Ja. Fordi jeg synes, det er simpelthen en kvinde, der er blevet forladt af sin elsker. Ja. Som kom med torsdag eller andet, siger, nu gider jeg dig ikke mere, du er både dum og grim og tyk og eller andet. Så hun var bare fuldstændig ulykkelig, så hun var kasseret. Ja. Og så spurgte jeg nemlig en mand, vi stod og talte om, hvad de sådan udtrykte billederne. Og så siger jeg, hvad synes du så, det udtryk? Ja, hun ser ud, som om hun er ved at dø af grin. Og ja, så noget helt andet. Ja, og det synes jeg faktisk er så sjovt, at man opfatter. Ja. Det er så forskelligt, altså. Ja. Ja, for det var fra den ene pol til den anden pol. Det var det netop, altså, du var jo over i det melankolske og vemodige og det sørgelige og tragisk, ikke? Ja. Og han så bare en, der havde det sjovt og lå i krampetrækning og på gulvet. Og det kan jeg faktisk godt lide, at man ikke bliver færdig med at se på det på én gang og få noget forskelligt ud af det. Også at man kan diskutere det med, hvem der nu ser billedet, ikke? Altså, hvad synes du? Ja, lige præcis. Har du prøvet, bare lige for sjov skyld, nu vi taler om, hvad man får ud af det, altså hvis man vender det om, ikke? Så har man jo stadigvæk en kvinde, bare hvor hun står på sådan en eller anden sjov måde. Ja. Ikke? Og nu tænkte jeg på det, du sagde med, at jamen, du har lavet det, nogle af de første værker, hvor det lignede ikke noget, og så kommer den ældre dame og siger, jamen, det er da en hest. Ja. Altså, alt afhængigt af, hvordan hver øje ser, og hvordan man vender det, kan man jo få mange forskellige ting ud af det. Ja, det er jo netop det, som jeg også siger, altså det set afhænger af øjet, der ser. Ikke? Ja. Ja, det gør det jo i høj grad. Ja, lige præcis, hvad oplevelser man får. Ja, og det synes jeg også, det skal være. Ja, nemlig, det skal være sådan, at man ikke, hvad skal man sige, du giver ikke det hele væk på én gang. Det føler jeg ikke i hvert fald. Altså der er plads til, at folk kan selv brygge lidt videre, og de kan selv, nå jamen det der, jamen det kan godt være, det er en dame, nej, men det er det ikke, fordi sådan og sådan, ikke, altså, at de ligesom har mulighed for selv at tolke
noget ud fra dine værker. Jeg var faktisk også udsat for en gang, hvor der var en dame, der ringede til mig, så siger hun, har du ikke udstilling der og der? Jo, siger jeg så. Så siger hun, lige når man kommer ind til venstre, der hænger der et billede, og der er sådan en sort gren tværs over. Og så er der en måne oppe i venstre hjørne, og to husene i højre hjørne. Så sagde jeg, er du sikker på, at det er mine? Så sagde jeg så, fordi det var jo damer, jeg malte. Ja, ja, ja det er, jeg står lige her ved siden af det, siger hun så. Det var det, hun så. Ja. I den kvinde, jeg havde malet, der lå, så ved jeg ikke, om det er godt for hende, eller godt for mig, eller skidt for os begge, eller hvad det er. Nej, at hun fik noget helt, helt andet. Ja, ja. Men jeg synes faktisk, det er sjovt. Ja, men det er jo sjovt også, at man kan jo stå og se på noget, og så kan man sige, jamen, der er der et kvindehoved der, eller der er der et ansigt, og en anden kan stå og kigge, og kan overhovedet ikke se. Ja, det oplever jeg jo tit, at man kan, og også nogen, jamen, er det ikke en fugl, der sidder der, eller er det ikke en lisse, eller engel, altså alt, jeg har hørt så meget forskelligt. Ja, og som du siger, med nærmest sådan abstrakt landskab, altså når man tager, der er en bjergtop, og der er der en horisont derude og sådan noget, jamen det er jo fint, du ser det, men det er altså en liggende kvinde, jeg har lavet. Ja. Altså, men det er jo det, der er så fantastisk ved, at altså ved, at man kan lave de værker, og man, det man laver, ikke, at der dukker bare noget andet op. Det kan jeg i hvert fald godt lide, at man ikke bare bliver færdig med det på én gang. Ja. Med at se på det. Altså, ja. Det skal være sådan, at næste gang man ser det, så, nej, men det så jeg da slet ikke i første. Altså. Ja, det er jo det. Ja. Men er det sådan, når du har lavet dem, lærer du dem, altså, hvordan ved du så, at de er færdige, tænker jeg? Er det sådan en mavefornemmelse, eller? Ja, det bilder mig lidt ind, at jeg ved, når de er færdige, men det er jo ikke sikkert, at de er. Altså, hvis det er professionelt, der ser på dem, kan det jo godt være, at de slet ikke er færdige, men jeg, det er jo lidt det der, hvis man finder sådan en rigtig god farve, så det er godt nok en flot farve, den der. Kan jeg ikke finde på at sætte den på andre steder også? Og det kan jeg bare ikke. Nej. Og det viser jo egentlig for mig, at nu er det lidt færdigt, det der, ikke? Altså, jo. Ja. Men det er jo også, det er jo også meget forskelligt af, jamen, hvem der ser på det, fordi nu havde jeg selv prøvet, hvor jeg havde hvor jeg havde nogle værker, og så var jeg henne ved to forskellige billedkunstnere. Og den ene sagde, jamen det der, det skal du ikke røre mere ved, det er færdigt. Og da jeg så var henne ved den anden og havde det samme værk med, så sagde han, jamen han ville nok gøre sådan og sådan, fordi så var der mere balance i det, og så tippede det ikke. Og så stod jeg der, og så tænkte jeg, okay, skal jeg lytte til ham, eller skal jeg lytte til ham? Yeah. Altså, men så valgte jeg så at lytte til mig selv, fordi det, men altså, det er jo meget forskelligt. Det er det. Og det er også sikkert, hvis den billedkunstner, du får undervisning af, hvor I bare har en god kemi, og det fungerer. Men hvis du tog det hen til en anden kunstner, eller en anden underviser, så kunne det være, han eller hun ville så sige noget andet. Ja, men det tror jeg da helt sikkert. Ja, fordi der er jo lige så mange meninger og måder at gøre det på, som der er folk til. Jo. Ja, det er der. Vi skal lige nå at runde den her. Du har jo i Tom Jørgensens bog, 101 kunstnere fra 2013, der medvirker du jo også. Ja. Hvordan kom det i stand? Jamen det kom i stand på den måde, jeg fik en henvendelse fra Tom Jørgensen. Ja. Og spurgte, om jeg var interesseret i at komme med i hans bog. Og så spurgte jeg ham, om han havde set mine billeder. Ja. Og det sagde han, der han nævnte to steder, han havde set dem. Mm-hmm. Og så tænkte jeg, så er det fordi, han gerne ville have mine billeder med deri. Ja. Ja. Så det sagde jeg mange tak til. Ja. Og det er jeg rigtig glad for. Ja. Har du oplevet noget respons på det på nogen måder, eller hvad skal man sige, en form for genkendelse, at folk har sagt, om jeg har set dig i den bog? Nej, der, det synes jeg egentlig ikke, jeg har. Det har jeg ikke. Men jeg har i hvert fald set dig, fordi nu og jeg synes jo, det er fantastisk, det du laver. Jeg er helt vild med den farveholdning, du har. Jeg er vild med den måde, du laver damerne på. At de ser så skulpturelle ud, og de er så kantede. Man får ikke det hele på én gang, og som du selv siger, jamen nogen ser, at det er landskab, og andre ser kvinderne. Ja. Men, og det er det, jeg godt kan lide, den der dobbelthed, der kan være i dine værker. Ja. Så jeg synes, det har været rigtig spændende at høre om dit liv med kunsten, og hvordan du kom i gang med at male. Tak fordi du ville være med. Ja, tak i lige måde. Til jer derude, tak fordi I kiggede med. Kig ind på margrethechristensen.dk. Der kan I følge med i hendes udstillinger, og når der kommer nye værker. Tak for nu.